Hvad har givet mig mest i Living Academy? Jamen altså, kan vi næsten liste alt, hvad det har givet mig? Men der er rigtig mange ting. Blandt andet synes jeg, at det at have en inspirerende lærer er fantastisk, og det er jo Bettina. Body breezers, jamen altså, det er guld. Og hvis folk først får øjnene op for, hvad body breezers det egentlig er at gøre for ens krop, så begynder hele landet snart at lave body breezers. Jamen, jeg har motioneret efter Bettinas principper, og en gang om ugen har det været til nogle gange, to gange om ugen har det været til nogle gange, nu er jeg lidt mere, fordi jeg kan mærke, at det er bare fantastisk, fantastisk. Jeg kan ikke reklamere nok for det, fordi det er et genialt koncept, og for mig er det vigtigt, at det er holistisk sådan, at vi kommer rundt om alle aspekter. Krop, sind og ånd, det er simpelthen så vigtigt. En anden ting, som jeg også vil nævne, det er Kreta, fordi Kreta er jo bare fantastisk, og jeg har været med to gange. Sidste år var første gang, og i år det var så anden gang, og næste år det tredje gang, og næste år igen det er så fjerde gang, så jeg er helt solgt, fordi at det Kreta har gjort for mig, hvad kan man sige, det er noget med selvfølgelig bevægelse, og det er noget med base, mad, men den indre ro, som det giver. Eller som det har givet mig, den har jeg taget med mig hjem hver evig eneste gang, jeg har været nede. De to gange, jeg har været dernede, har jeg det taget med hjem, fordi at det er bare indre ro. Indre ro, det kan ikke siges mange gange nok. Og uden at komme alt for meget ind i detaljer, så kan jeg sige, at mit livsformål, jamen det har jeg fundet ud af på Kreta den her gang.